Yes. Ris og toast. Nogle gange, så er den 100 gange langsommere om at kopiere. Og slet er den så lige nu selvfølgelig. Så jeg lige ligger der 20 minutter, mens den er kopieret. Den er 11 nu. Så kopierer den der. Lad os lige... Og så tør man faktisk ikke. Jeg må lige putte den igen, for så tør man faktisk ikke, selvom den sletter, så han har ikke slettet. Så er der altid en, den ikke sletter. Så det er ekstra besværligt for mig nu, fordi jeg har en mulig mærkelige problemer. Nej, når jeg sletter tre videoer, jamen så når jeg åbner igen, så er der en tilbage. Det vil sige, at jeg optager to videoer og træt, jamen så er der lige pludselig tre videoer. Så er der tre videoer på kortet, så kan jeg ikke huske, hvorfor der er tre. Og hvilken en, der har været sådan noget. Jeg skulle være slettet, nu putter jeg lige igen, så er der en tilbage. Ikke sikkert, der er det med nogen mange gange. Jeg kunne se, der er en tilbage. Jeg har lige slettet en gang. Jeg kan slette en gang mere. Så kan jeg pille den ud igen, og så kan jeg, nu har jeg lige slettet en, det anden gang, jeg sletter. Og så kan jeg pille den kort ud. Og så kan jeg putte det igen på tredje gang. Og så skal jeg åbne det igen og se, om den er slettet. Nu læser det ikke. Nu vil jeg læse den, ved du, jeg har ikke tid til det, fordi de brænder på. Og jeg er træt. Jeg må spise nu. Så jeg skal have et nyt computer. Nej, den har jeg slettet nu. Så, men det er jo mega irriterende, fordi når jeg sidder og oplever 20-30 videoer derinde. Så der skal lige her. Nej, så bare sletter og tager den ud. Jamen, så er der en tilbage i video. Det synes jeg, når jeg sidder og læser, der jeg har lavet 6 videoer, og så er det måske 7. Så kan jeg ikke forstå, det passer, og så nogle gange så uploader jeg sådan noget. Også lige meget mit liv, at mit liv er ødelagt på mange måder, Så man bare fortsætter så lang tid som muligt. Indtil det hele går helt i lort, det hele. Indtil jeg bliver syg og mister min bolig og sådan. Så jeg må bare holde mig ædru. Og krydse fingre for. Nu kan jeg huske, hvordan man krydser fingre. Jo, og krydse fingre for. Og jeg vil ikke overleve næste år også. Få min kvind med. Nej, så hvis hele mit liv skal gå i lort næste år, så er det bedre, at jeg har nogle flere penge til rådighed. Så. Hvis på en eller anden måde, jeg skal miste min bolig, så er det jo bedre, at jeg får min gæld ned. Jo. Men så stopper jeg altså med at betale, hvis jeg mister min bolig eller bliver... på hospital med kræft eller sådan noget, og kun har få måneder tilbage, sådan noget, så stopper jeg altså. Så gider jeg altså ikke mere. Nu har jeg betalt 8 år på de lån. Det kan ikke, lade sig gøre at få dem ned sådan rigtigt. Jo, hvis man bruger 10 år mere eller sådan noget. Så skal man bruge et par år mere. Men altså, der kan ske meget på mange år. Jeg kan da ske meget i mit liv. Så min vægt stiger hver måned nu.
Og kom med krig i Europa. Der er krig her. Danmark ligger her. Der er kun krig 1000 km. Hvis der er krig mellem Polen og Rusland og Polen, jo. Hvis der sker krig der, eller baltiske lande. Hvis Rusland angriber en af de baltiske lande. Rusland har jo det der lille område der, Kaliningrad. Jeg tror gerne, de vil derhen. Det ved jeg ikke. Eller andet. Så op mod næste år måske. Op mod ser Rusland måske en halv million soldater. Ved Hvide Rusland stiller Rusland måske en halv million soldater der. Okay. Så bliver NATO også nødt til at flytte endnu flere derom. Nej, der er præsidentvalg i Rusland næste år. Til marts, hvis du. Det var, at Rusland mobiliserer deres hær. Stiller en halv million soldater herop nord for Kiev. Sender en halv million soldater der. Eller flere hundrede tusind soldater. Og her. Men der er mange unge mænd, de har forladt Rusland. Nej, det er unge mænd fra familier med penge og sådan, så tager de til Georgien og sådan. Og masse russer nede i Georgien. Dernede i Georgien her. Så lejer de lejligheder, så betaler deres familie lejligheden. Så er der sådan 3-4-5 russiske unge mænd, der deler sådan lejlighed. Masse fattige familier i Georgien, som er blevet smidt ud af deres boliger, sådan noget, fordi der er kommet 10.000 af russer dernede. Så kan de leje de der lejligheder jo dobbelt så meget. Men det er jo kun russiske unge mænd, der har familie med penge, der kan gøre sådan noget.
Nej, der er mange millioner fattige unge mænd mellem 18 og 30 år. Nej, der bor så mange mennesker i Rusland. Der er mange unge mænd mellem 18 og 38. Så vi kan altså godt mobilisere 5 millioner mænd eller så. Men de skal så også have en million million uniformer og million støvler og million rifler, så det har de nok ikke så. Men sådan noget kan Kina og Indien, de kan lave sådan noget. De kan lave militæruniformer til 1 million.